Ja, jeg er den nye betjent. Ja, skal vi så komme på bilerne? Is it too late to try to fix what we got? Jeg styrer helt, de prøver på noget. Kuno, jeg skal lige have mine kollegaer og håndværkeren. Kom med mig. De skal have lov til at gå ud, okay? For satan da. Hvad er skrevet af min butik, mand? Ja, det er fint. Jeg bliver her, og jeg snakker med dig. Udelukke, at nogen internt har taget de 100 gram under ransagningen. Rejseholdet de kommer med 2 mand her i eftermiddag og foretager en undersøgelse. Jeg kan ikke selv tage sagen, fordi vi er kolleger. Ja, jeg beklager. Men er der nogen mistænkt? Ja. Ja. Your hair is everywhere. A constant reminder. Hej. Har det været en god dag? Ja, Godt. Hvad har I lavet? jeg har hørt historier og lavet sommerferiekasse, men jeg har ikke fået lektier for. Det er løgn. Skal jeg klage til instruktøren? Skal jeg ikke? Det er min søn Mikkel. Som bliver hentet lige om lidt. Det er så uprofessionelt, det der. Så fejrer jeg med. Ej, nej. Hvad skete der nu? Nu gik den knap op, så man kunne se noget af det afsindigt fine undertøj, jeg var kommet til at købe. Nej, hvad sker der her? Nej, det sker ikke for mig. Au, ej. Hvor skal det også være så dårligt, det her? Så skal jeg bare høre, om du kommer hjem og spiser. Det er mest for Mikkels skyld. Jeg ved det ikke, hvad? Altså, jeg er ikke pisse meget til frikadeller klokken 6 og familieliv lige i øjeblikket. Jeg ved det ikke. Så find ud af, hvornår du ved det. Du kommer hjem, og du fortæller mig, at du har været sammen med en anden. Jeg kan sagtens fortælle dig, hvad det er, der sker. Vi er bare ved at gå fra hinanden. Det er det. Er det ikke? Det ved jeg ikke. Nej, det ved du nemlig. Jeg synes, du skal gå. Hvad siger du så? Det er meget sådan cool. New Yorker, designer, bøsse. Ja. Så er vi ved at være der. New York designer bøsser. Eller bare New York designer. Så må du droppe det hånd. Jeg er faktisk med en velkomstdrink på Café Intime med en god gammel ven. Og så skal vi på Madame Arthur og gå amok. Hvorfor at jeg godt vil være far? Ja, med en lesbisk mor, selvfølgelig. Hvad synes du? Hvem skal det være? Hende der. Anissa med en stor næse. Hvad er der bare med at have stor næse? Og hvis I to ikke kan indordne under dem, så... Ja, så bliver I sgu da bare nødt til at flytte, ikke? Jamen, hvad er der? Prøv at høre, jeg kan ikke løbe rundt og være jeres mor, vel? Fordi at... Ja, fordi at jeg skal være far. Hvad skal jeg? Ja, Therese og jeg, vi var til 12 ugers undersøgelse i dag, og... Den er god nok, den... Sådan der, vel? Anna her. Jeg skal ud herfra. Jeg har 9 måneder tilbage. Og det klarer jeg simpelthen ikke. Sager mod kolleger, det er noget af det sværeste, men det er fundamentalt afgørende at være meget kontant. Ikke mindst så længe politiet undersøger sig selv. Jeg tror bare ikke på det. Jeg tror, altså, der må være en eller anden forklaring. Jamen, så hjælp dem med at finde den. Jeg er forelsket i din chef. Er det et problem? Der var jeg bange for, at du var for følsom til politiet. Men nu er det det, du skal bruge. Når du finder ud af det, så bliver du den bedste af dem alle sammen. Listen to me now. No, you fucking listen to me. You make something happen. Make a move. Or I kill this man this very instant. I don't think you want to kill anybody. Yes, baby!
In the end, I started thinking about the beginning.